Jeg tror, jeg er der. Så det er nu, det er alvor? Det er nu, det er alvor. Men den første er nem. Brunsviger eller hindbærsnitte? Brunsviger. Hvad hedder brunsviger? Hvad hedder det? Brunsviger. Brunsviger. Undskyld. Til alle fynboer, undskyld. Tastikken eller Alison Becker? Tastikken. Reddet straffe eller en assist på udspark? Reddet straffe. Pizza med ananas eller pizza uden ananas? Uden. Du er i tvivl? Jeg er faktisk lidt i tvivl. PlayStation eller brætspil? PlayStation. Fisketur eller hygge på sofaen? Hygge på sofaen. FIFA eller Football Manager? Football Manager. Stærk, Mads. Stærk valg. Jackass eller Paradise Hotel? Paradise Hotel. Adele eller Taylor Swift? Adele. Smukt. Tak, Mads. Jeg kan ikke lade snakke og stå inde på Paradise. Ja, ja. Jeg får en dårlig lade se det der, Jack. Jeg kan simpelthen ikke.